GOG TV præsenteres i samarbejde med Bethard. En dejlig sejr. Det var dejligt med 2 point på kontoen her efter et par nederlag. Og så var det også dejligt at få vist en helt anden attitude her på hjemmebane i Sovjet Arena over for publikummet. Hvordan var det at være tilbage i Sovjet Arena? Ja, det er dejligt. Og især her i, hvor vi har lidt problemer, så er det altid rart at have nogle publikum og have en tryg base, som Sovjet Arena er for os spillere. Så det gør bare lidt nemmere at være spiller, og det gør også lidt nemmere her i de her tider, hvor vi handler lidt med spil. Så gør det lidt nemmere at spille i guden. Hvad gør, at I trækker fart til sidst? Victor står helt eminent i dag, og så får vi bare mulighed for at løbe, og det tror jeg bliver kampafgørende.